Hey guys, og rigtig mange gange velkommen til den her video. Lejlighedstur. Jeg har glædet mig mega meget til at filme den her. Så den her mandag, der skal jeg simpelthen vise jer min lejlighed. Det er her, jeg bor, og jeg har boet her siden 1. oktober 2022. Så det vil sige lidt over halvandet år. Jeg er super glad for at bo her. Jeg synes simpelthen, at den er så flot. Det er min kæreste og jeg, der bor her. Jeg startede dog med at bo her, og så flyttede han ind, efter han var færdig med sin rejse. Så nu bor vi her sammen, og det er bare super, super hyggeligt. Det er min anden lejlighed, jeg bor i. Da jeg flyttede hjemmefra, der flyttede jeg nemlig ind på Købmagergade, ind i Indre By, så der har jeg faktisk også en gammel lejlighedstur, hvis man har lyst til at gå tilbage og se den. Men nu bor jeg her, og jeg er simpelthen så glad for den. Jeg synes virkelig, at jeg har fået den indrettet flot, og ja, så er den jo også bare altså mega stor og pæn og lys, og jeg er så taknemmelig for, at vi fandt den her. Eller det vil så sige, at jeg fandt den, og vi bor som sagt til leje, og jeg har simpelthen været så heldig at finde den på boligportalen. Det kommer der nok mange spørgsmål omkring, hvor man har været så heldig at finde sådan en her lejlighed. Men det var simpelthen på boligportalen, og det var sådan helt random, eller sådan, jeg så den bare, det var kun to billeder af den, skal det lige siges, og det var to virkelig dårlige billeder, så da jeg kom og så den ægte, så var jeg sådan, hva? Og jeg skrev egentlig bare tilfældigt til hende inde på boligportalen, og det er så et udlejningsselskab, der udlejer den her. Og så kom jeg op og så den, og så skulle jeg bare lige skrive lidt om mig selv, og så dagen efter fik jeg en mail om, at det var mig, der havde fået den. Og til alle de realistiske derude, så jo, vi skal købe en lejlighed sammen på et tidspunkt. Det skal bare lige give mening, og lige nu giver det mening at bo her, og det kan godt køre rundt. Og vi er super glade for det, det er jeg i hvert fald, men drømmen er helt klart at købe en lejlighed sammen og renovere den. Nu er jeg jo så heldig, at jeg har fundet mig en rigtig dygtig tømmerkæreste. Så når vi lige pludselig køber en lejlighed sammen, så skal der nok også komme renovering og indretningsvideoer derfra. Men lige nu, der bor vi her. Vi er 22 og 23 år gamle, og jeg er bare... Nu kan jeg være sådan der, what? What a life. Så ja, jeg har bare glædet mig sindssygt meget til at vise min lejlighed til jer. Det er sjovt, fordi I har jo set den i vlogs og sådan noget her, men nu går jeg sådan virkelig i dybden med, hvordan den ser ud, og hvor mine møbler er fra, og så videre. Så ja, jeg håber, I vil tage godt imod den. Det kan være, I får lidt boliginspiration, eller ja, bare lige er nysgerrig og kan lide at se, hvordan jeg bor. Så lad os egentlig bare komme i gang. Så nu står vi ude i min opgang, og jeg synes faktisk selv, det er en ret pæn opgang af at være sådan en opgang på Vesterbro. Og det er også sådan, at der er kun én lejlighed i hver, på hver etage. Så her bor vi. Der står også Madsen og Bertelsen. Så lad os bare komme ind. Tada! Så det her, det er vores entré. Det er faktisk mega fedt, at man har sådan en reel entré, fordi at vi har også bare rigtig mange jakker og sko og alt muligt, så vi har lidt gjort det sådan, at jeg har mine jakker herhenne, og alle mine sko og ting og sager. Lige mine høretelefoner. Og så har vi lige sådan et el-skab her, og der var faktisk overhovedet ikke noget lys eller lyskontakt, stikkontakt eller lysudtag her, så jeg har købt sådan et spejl med lys bagpå, og nu kan jeg altså ikke lige huske, hvor jeg har købt det henne. Men jeg tror, hvis man søger på sådan et spejl med lys, så kommer det op. Men det er ret smart, for så kan man bare tænde og slukke det her på, og så har jeg fået en elektriker til at lave en stikkontakt, fordi ellers ville der være helt mørkt herude. Og herhenne, der har min kæreste sine jakker og hans sko hernede. Og så har jeg bare lige taget sådan et lille gulvtæppe, og det her, det er bare fra Jysk. Jeg købte det for sådan vildt mange år siden, men jeg synes bare, det giver lidt sådan hygge vibes, at der lige er noget her. Og så her fra entréen, der kan man både gå sådan ind i lejligheden, og så kan man også komme ind i soveværelset, men jeg tænker lige, at vi smutter den her vej først. Så det her, det er sådan det første rum, man kommer ind i, og det er lidt sådan et multirum. Vi har både mit sådan kontor her, det er nemlig her, jeg sidder og redigerer mine videoer, og ja, her jeg generelt sidder og laver alt mit computerarbejde. Jeg arbejder jo hjemme, så det er jo sådan, man skal lige have en station, hvor man er sådan nu er på arbejde. Så herhenne, der har vi ligesom alle mine tøjskab. Min tøjskab, de er fra IKEA, det er deres packs, og så kan man jo selv vælge låger og greb og alt sådan noget her. Men dem skal jeg virkelig rydde op inden i, der er sådan rigtig meget tøj. Så det sker faktisk gerne i de her dage. Og så har jeg det her flotte spejl, jeg har hængt op, og det er fra Ellers. Jeg har faktisk ret mange ting fra Ellers. Den side kan jeg godt lide at shoppe hos, når jeg skal shoppe boligting. Og da min kæreste flyttede ind, skulle jeg selvfølgelig også have noget skabsplads, så vi fandt nogen, der solgte faktisk fuldstændig samme skab på DBA. Og så fik han lige sit tøj op
hænge her. Og ja, han har lige været i Sverige overnat og vandret, så det er derfor, der lige står en backpack. Og den her plante, den har fulgt mig i rigtig mange år. Jeg købte den i 2017, og den er bare blevet kæmpe. Altså, den startede som en lille bitte potteplante, og nu er den bare, ja, kæmpe. Der er faktisk også ret mange, der spørger mig, hvor det her stativ er fra, men det var et, jeg købte i 2015 i Søsterne Græne, så held og lykke at finde det, men den er meget god til lige at stille noget på. Her der har jeg så mit kontormøbel, så der har jeg bare alle mulige, ja, kontorartikler inde i. Den er fra Jysk, den fandt jeg også på Den Blå Avis, og over der har jeg de her flotte plakater, de er faktisk bare fra Desenio. Jeg elsker Desenio, man kan finde sygt mange fede, flotte plakater derinde, så ja. Så har jeg den her, der er vandt. Årets fighter i håndbold, sæson 21-22. Det er meget sejt, der står de her. Så har jeg min Marshall-højtaler, og her har jeg min The Voice-pris. Det var da jeg vandt årets gennembrud. Det er faktisk lidt vildt, at jeg har vundet The Voice. Det er sindssygt. Det er fucking cute. Hvad? Og de her to malerier, det er nogle lillebrødre har lavet til mig. Mega cute, så det er Storm og Victor, og så fik jeg dem i julegave i 2021. Så de står også lige og pynter. Og den her skulle jo også op at hænge. Det er mine 100.000 subscribers, jeg fik fra YouTube. Så den hænger også flot der. Jeg synes faktisk, at mit kontor er meget fint, sådan en lille hjørne her. Eller et stort hjørne, men elsker det. Så mit mega pæne træbord, det har jeg fået specielt lavet til mig inde på en side om Manipine. Det er sådan, der laver sådan noget, så det er mega fedt. Og så har jeg bare iMac. Kunne ikke leve uden. Jeg redigerer alt på den her, og den er bare så god at arbejde på. Og den her stol, den er bare for ellers, og også super fin. Og så har jeg det her pæne gulvtæppe. Det er sådan lidt, jeg føler som mine forældre og bedsteforældre har sådan nogle her gulvtæpper, men jeg synes bare, det kan et eller andet, og det er faktisk også bare for ellers. Men det ligner sådan et gammelt gulvtæppe et eller andet sted fra. Så ja, det var vores kontor slash garderobe. Så nu skal vi bare ind i stuen. Så det her, det er vores stue, og det er nok en af mine yndlingsrum. Jeg synes selv, at jeg sådan indretningsmæssigt har fået det virkelig spitsen klasse. Så ja, hvor skal jeg starte? Vi kan starte med min sofa her. Den er fra Bo Bedre, og jeg gik faktisk forbi butikken, og så var den udstillet her, sådan lige inden jeg skulle flytte. Jeg har boet her i de der lidt over halvandet år. Og så så jeg, at den havde den her sådan amber kobberfarve. Og det troede, altså jeg troede aldrig, at jeg skulle have sådan en farvet sofa. Men jeg synes bare, at den er så flot. Og jeg har bare nogle puder. Jeg ved faktisk ikke, hvor de er fra. Det er sådan nogle, jeg har fået af mine forældre. Altså, de her har vi haft hele livet, så ja. Sofabord, det er fra Ellers. Og så fandt jeg sådan en her guldplade i Jysk, hvor jeg så sådan har stillet nogle stearinlys. Det synes jeg bare er sådan lidt hyggeligt. Og nedenunder er der også bare sådan lidt magasiner og nogle bøger og sådan noget. Bare lidt for the vibe. Mit gulvtæppe her, det er også fra Ellers. Det er faktisk alle mine gulvtæpper. Vildt gode gulvtæpper derinde, men jeg tror, det er det, der hedder viskose. Så det er sådan noget fladvævet tæppe, og jeg elsker bare tæpper generelt, fordi jeg føler virkelig, det gør noget for indretningen, at det sådan indrammer forskellige zoner, man har. Så det kan vi godt lide. Så har vi mit fjernsyn, og vi har også de her døre. Jeg elsker dem. Det er sådan virkelig sådan herskabslejligheds-vibe. Så når jeg skal se fjernsyn, lukker jeg lige den her. Men så har jeg mit elskede tv fra Philips, og det er sådan med LED-lys bagved. Så når man tænder det og ser noget på fjernsynet, så sådan kommer farverne op på væggen. Det ser ret sejt ud. Og i vindueskarmen, der har jeg en flot monstera-plante. Jeg ved godt, at den ikke har så godt af at stå i direkte sollys, men der er ikke sket noget endnu. Så nu prøver vi. Jeg føler, at monstera overlever alt. Så har vi nogle forskellige lysestager her, og de her de er faktisk bare fra IKEA og selve lysene. Så har jeg min elskede BH-lampe, som jeg fik af mit gamle agency, da jeg flyttede ind i min første lejlighed. Og så har jeg de her flotte sådan vaser, tror jeg det er. Men det er jo mega fedt, fordi de passer til sofaens farve. Den ene fandt jeg på Ellers, og den anden fandt jeg i H&M Home. Og så synes jeg bare, at det ser sygt sejt ud. Så på den her side, der har jeg her i hjørnet sådan et hyggeligt lille læsehjørne. Vi har i hvert fald min elskede vinerstol, som jeg købte til mig selv i studentergave. Det er Flag Line-stolen, og den er sådan håndlavet og virkelig god at sidde i. Altså, man sidder virkelig godt. Så den er jeg virkelig, virkelig glad for, når man har gæster på besøg, og sådan, så er den bare virkelig rar. Så er en lille kurv fra H&M Home, hvor jeg har mine tæpper i. Den her sådan månelampe, den er fra Ellers, synes jeg også er virkelig sej. Og så igen, mine plakater, de er fra Desenio. Og mit runde gulvtæppe her, det er også fra Ellers. Så det er rigtig dejligt og blødt. Så har vi en mega fake plante fra IKEA.
Men jeg synes bare, at den gør alt om. Den giver lige lidt liv herinde i rummet. Og så har jeg mit flotte guldspejl. Jeg ved faktisk ikke, hvor det er fra. Jeg må lige skrive de ting, jeg ikke lige ved. Men virkelig flot, giver sådan en vibe også. Og så har vi min reol her. Den er fra Ellers også. Og den er bare super flot. Jeg har bare lidt forskellige pynteting og en masse bøger. Jeg kan huske, at jeg var lille, så var jeg sådan, hvordan kan man få udfylde sine bogreoler? Men det er efterhånden ikke blevet et problem. Så jeg synes faktisk, det ser mega fedt ud med alle bøger her, og jeg har slet ikke læst alle. Men mit seneste køb, det er den her Jussi Adler-Olsen, Kvinde i Buret. Jeg glæder mig til, at jeg begynder at læse den. Den er så nøjeren. Har du læst den? Nej, bare set filmen, spørger den så uhyggeligt. Ja, sådan der, jeg kunne, Nå ja, og så har jeg mine guldsugepokaler hernede. Så nogle har jeg også vundet, det med at være nogle år siden. Jeg synes bare, det er sjovt at have dem fremme. Den er seriøst tung. Så jeg har fra 2015 og 2016, så det er lidt minder. Og så i forlængelse af stuen, der har vi så spisestuen. Og jeg er så glad for, at jeg har sådan et separat rum til en spisestue. Så det her er også et af mine yndlingsrum. Vi bruger det primært, når vi har gæster. Og ellers så sidder min kæreste også herinde og arbejder. Han har jo ikke en arbejdsplads, som jeg har. Men jeg har lige købt nye blomster i dag, i dagens anledning. Så mit bord her, det er super flot, og det er fra Ilva. Det er deres Richmond-bord, og jeg elsker, at den har det her sillebenstræ. Det ser så flot ud. Den fik jeg faktisk af min mor, da jeg flyttede ud. Så mega glad for det. Og så har jeg min elskede vingerstole. Det er de her Y-stole, og jeg har dem i hvidolieret E. De passer bare sådan perfekt til bordet også, og ja, det passer bare sammen. De er jo virkelig flotte. Det eneste, der er lidt noget, de er ikke sådan mega behagelige at sidde i, men så er det. Mit gulvtæppe her, det er sådan noget flettet, ja, gulvtæppe, og det er igen, som sagt, også fra Ellers. Og så har jeg min spisebordslampe her, og de her lampeskærme, de er fra Ellers. Og så selve lampen her, det er sådan noget, min far har købt til mig, så man kan faktisk lave en lilla. Det er sådan fra Kina, og så har jeg en app, ligesom det der Philips Hue. Men det er mega fedt, hvis man holder lidt fest, eller lidt pre, og bare lige fyrer op for lilla lyd, fordi så bliver hele det her rum i den farve, man har lyst til, og det giver virkelig en vibe. Så herover der har min kæreste en reol, så herinde der har han bare sådan alle sine drenge til. Han skulle også have noget opbevaring, da han flyttede ind. Så det har han her. Og så har jeg bare en flot lysestage. Og sådan nogle her evighedsblomster. Det er faktisk en buket, jeg fik af min veninde Maja, da jeg blev student. Så den er bare super flot. Giver lige lidt sådan en pop of color herinde i hjørnet. Og reolen her, den er faktisk bare fra IKEA. Det fik jeg ikke lige sagt. Så har jeg min flotte Luciana-plakat fra Luciana. Og så har jeg lige bare proppet den i en ramme fra Desenio. Ja, og den her lampe virker. Den er bare ved at krasse af. Jeg føler, at den skal skrues på og sådan noget der. Så den står lige her. Nogle gange bruger vi den om vinteren, hvis vi lige får brug for lidt mere lys i rummene. Og ja, jeg har ret mange spejle og mange rundt omkring, føler jeg. Men jeg synes bare, det giver lidt til rummene. Spejle, de kan lige så meget som et billede, føler jeg. Så den her ramme, den, eller ja, spejlet, det er faktisk bare fra IKEA. Jeg føler, det er det der, alle piger har inde på deres værelse. Så det er den her træramme, som lidt matcher viben herinde, og ja, super flot. Og så her i hjørnet, der har vi faktisk sådan en rund bue. Det var også noget, at jeg faldt for ved den her lejlighed, men den er bare super flot, og jeg tror, eller jeg fik at vide, at det havde været en gammel pejs i gamle dage. Så det er meget sjovt at tænke på. Altså, man kunne selvfølgelig gøre noget ved den, men jeg synes også bare, at den er flot. Altså, nu hvor den bare står her, men man kunne godt have sat en eller anden stor vase eller skulptur eller sådan noget ind. Men det har jeg altså ikke fået gjort. Jeg synes bare, at den er meget pæn. Sådan. Så kan man også stå den her, hvis man har lyst til det. Så har vi et vindue ud til gården her, og der har jeg også bare lige en lysestage og en lille potteplante. Og så har vi også Sonos højtaler, og det har vi her og ude i køkkenet. Så kan man sådan parre dem, så man kan høre musik samtidig. Det er faktisk mega nice. Og her der har vi så min billedvæg, og alle her billeder og billederrammer, de er også fra Desenio. Jeg synes selv, at det ser ret sejt ud, og det er sådan, ja, viben. Det er jo sådan lidt farverigt, blomsterigt, og det synes jeg bare ser mega nice ud. Så det synes jeg er virkelig pænt. Og det er faktisk herinde, vi også har soveværelse, så jeg tænker bare, at vi kan gå ind den her vej igennem. Så det her, det er vores soveværelse, og vi har den her mega lækre kæmpe seng. Den er fra Bedre Nætter, og det er deres Mollys Diamant, tror jeg den hedder. Men den er bare super flot, og mit sengetæp her og de her puder, de er fra Ellers. Og så har vi sådan en virkelig flot sengebetræk på fra IKEA. Det er virkelig behageligt. Jeg synes, det er mega nice med de her sådan beige striber. Sengebordet her, det er fra Ellers, og vi har bare lidt forskellige ting. Det her, det er min kærestes barndoms. Ej, den er så nuttet. Det er hans barndomsbamse, og den hedder Putte, og jeg synes, den er sygt cute. Så den er her ved siden af. Så.
for kun nu er. Det er virkelig, virkelig sødt. Nå, vi har sådan nogle læselamper her. De er fra IKEA. Og her bag på døren, der har jeg også alle mine, eller nogen af mine tasker hængende. Det synes jeg bare giver lidt vibe, men de er alle sammen ved at falde ned, for der er måske lidt for mange på. Men de hænger i hvert fald der. Så har vi det her møbel, og det er fra Ellers. Jeg har nogle smykker hernede, og så i det her, det er sådan lidt vores rodeskuffe, du ved, sådan noget, hvor man har ting, man ved ligger der, men hvor skal man ellers ligge det-agtigt. Vi har lige noget sådan evighedsblomst, eller jeg ved faktisk ikke, hvad sådan nogle jeg hedder. Men også i en pæn vase fra Ellers, og så har vi bare lidt forskellige smykker. Jeg har alle mine parfumer stående her i sådan en marmorbakke, der også fra Ellers. Og så sådan hårelastikker og hårklemmer og sådan noget i den her lille træskål. Og jeg tror, jeg købte den engang i Tiger for 100 år siden. Det her runde guldspejl, det er også fra Ellers. Jeg har været lidt glad for Ellers. Så her, der har vi mit makeup space. Jeg har altid ønsket mig sådan et makeup bord med de her Hollywood-lys. Så det er jeg så glad for, at jeg har nu. Det her makeup møbel, det er bare fra IKEA. Så det har ligesom sådan en skuffe, hvor jeg så har alt min makeup nede i. Jeg har min makeup børster her, og så har jeg sådan cute billeder af mig og min kæreste fra Berlin. Og så har jeg en puff, jeg sidder på, og den her, den er bare fra Ellers. Jeg synes, det er virkelig pænt og lidt elegant, at man har en puff i stedet for sådan en normal stol. Så det synes jeg bare er pænt, og ja. Så kan man også skubbe den helt ind, så den ikke fylder. Her i hjørnet, der har vi også en stol. Det er sådan en flet stol, og den er også bare for Ellers. Og så har jeg et tæppe til, når jeg fryser. Nogle netter fryser jeg, især når det har været vinter. Så det er meget rart. Det ligger bare lige her. Ej, den ja, jeg synes, jeg siger sådan, ej, bare den ikke går ind af vinduet. Den bor der. Altså, nå, den er der hele tiden. Fuck, hvor sjovt. Min bog, jeg læser, når jeg lige ikke er alt for træt, Harry Potter 5. Det er den, jeg er nået til. Og den er lidt lang om at komme igennem nu, føler jeg. Men jeg er over halvvejs, så lad os håbe, at det går. Så har jeg sådan her gardiner, og alle mine gardiner i lejligheden er faktisk fra Sega. Så der kom sådan en gardinmand ud, og så valgte jeg materiale, og så målede han op, sådan så jeg fik præcise mål i hele min lejlighed. Så jeg har jo gardiner inde i min soveværelse her, og så har jeg inde i stuen og vores kontor. Og så i soveværelsen skulle der jo også mørklægningsgardiner, så det har jeg her. Og så kan det så blive sådan helt mørkt. Prøv at overveje. Wow. Så det var soveværelset, mega rart, at den også ligger ud til gården, fordi så larmer det ikke kun med skraldespanden og sådan noget der. Men hvis man så går igennem spisestuen her og herhen, så fortsætter lejligheden lidt endnu. Vi har nemlig sådan en gang her, og på den her gang, der har vi to døre. Og det er meget sjovt, fordi at der er sådan et vindue her nede for enden, og det siges, at i gamle dage, dengang man havde stuepiger og så videre, så var det faktisk hende, der boede hernede. Ja. Ej, hvor fucking sjovt. Jeg elsker at vide sådan noget der. Ja, så det var hende, der boede hernede med eget toilet og så videre. Og det giver faktisk også mening i, at der er et stort toilet her og et lille toilet her. Så det er faktisk lidt sjovt. Vi har også en lille sjov detalje, som er ikke sådan blevet lavet om. Der har været sådan en lille låge her. Den er slet, altså den, man kan ikke åbne den eller noget. Vi har også lige stillet en lille Buddha. Det er noget, min familie har givet os, som bare bringer held og lykke. Så den har vi stillet der. Men her i gangen, der har vi som sagt vores badeværelse, vores gæstetoilet. Så jeg tænker lige, at vi kan hoppe ind på badeværelset. Så det her, det er vores badeværelse, og det er vi super glade for, at sådan flot og stort. For at være lidt hyggeligt, der har jeg taget sådan en fake plante fra IKEA. Jeg synes bare, det giver et eller andet med de der planter. Så den hænger her, og den her træboks, der har jeg bind og tamponer, og så har jeg lige gjort det lidt pænt. Den her, den købte jeg faktisk, da jeg var i Indien med min veninde Dyvike tilbage i 2015. Så den har været med mig lige siden. Og så synes jeg bare, det er super pænt. Vi har lagt vores toiletpapir nede i sådan en kurv her, og den er bare fra IKEA, men jeg synes bare, det giver noget ret pænt indretningsmæssigt. Så har jeg valgt mørke håndklæder herinde. Så de her, de faktisk bare købt i en magasin. Vi har både til hænderne, og så har vi mit og min kærestes. En lille gulvmåtte, og den er faktisk bare fra IKEA. Det her er også bare fra IKEA. Og de her holdere herinde, de er faktisk også bare fra IKEA. Så det er lækkert. I enden af badeværelset, der har vi også et badeværelseskab. Det fulgte nemlig ikke med, så det har jeg også bare købt fra IKEA. Og jeg synes også, det er fedt, at der er ligesom et spejl ude på. Så har vi også et lille gæstetoilet. Det har vi her. Der er ikke så meget plads herinde, men jeg har alligevel prøvet at gøre det lidt hyggeligt. Så er der lige nogle duftepinde, den samme fake plante fra IKEA. Og så det her lille, den lille tegning. Vi købte den af sådan en maler eller tegner, der var på gaden i Vietnam. Så jeg synes, det er faktisk ret fedt lige at have den. Jeg synes, han var mega dygtig. Så der er ikke så meget herinde, men jeg synes, det er ret fedt faktisk at have to toiletter. Bom. Og så til sidst, så kommer man ind i køkkenet her. Så det her, det er vores køkken. Det er også super stort og
dejligt. Så vi har et vindue her, og så har jeg sådan en lille... Jeg købte den her i Vietnam, og der stiller vi bare, når vi har frugt. Der plejer også at være nogle bananer, men dem har vi spist. Vi har en lille skammel her, det er fordi nogle af ting, jeg kan sætte nå. Så hvis jeg lige skal sådan op et sted, så er det godt lige at have sådan en skammel, som man lige kan stille sig på. Så vi har vores knive, og så har vi brødrester, som jeg bruger hver dag. Så har vi vores komfur og lidt forskellige køkkenting, og så sådan en lille boks her. Den er købt for 100 år siden, seriøst, i tier. Men nogle gange kan man godt finde nogle sådan boligting derinde, det kunne man jo op en gang. Så der har vi bare sådan noget flagesalt og noget olivenolie og køkkenrulle. Og så ja, i alle de her, der har vi bare sådan forskellige. Her der har vi vores glas og kopper, og her der har vi skåle og ja, alt muligt. De er mega cute, de her. Sådan nogle æggebager fra Royal Copenhagen. Og her, der har vi så vores køleskab. Og så har vi bare mega meget opbevaring i køkkenet. Det er så rart. Og så har vi også lige vores ovn her. Så tror jeg her, der vi har vores booze. Og så er der også opbevaring deroppe. Det er virkelig rart, så kan man lige gemme nogle ting væk. Og så har vi også en airfryer, som jeg aldrig bruger, for jeg kan ikke finde ud af det. Det bliver ikke godt, og så bipper den af. Jeg ved ikke, nå. Elkæde, og så har vi også, jeg synes de her sæber er ret cute. Det er sådan for rituals, så det er en håndsæb og så sådan en dishwasher. Så de står her og pynter. Så har vi også opvaskemaskine, så det er bare mega rart. Det kunne jeg seriøst ikke leve uden. Så har vi døren ned til bagtrappen. Der er ikke så meget derude. Og så har jeg lige sådan et møbel her, som jeg har samlet, hvor der er lidt forskellige pynteting på. Det følte jeg bare gav sådan lidt godt på den her væg, der ellers var tom. Jeg har også hængt et billede op fra Desenio igen. Den her har jeg sat malet i Creative Space. Så jeg synes, jeg er okay god til det. Så har vi mine kåbe og seriøst yndling. Altså, jeg elsker kager og sådan noget. Og Frederikke Værns laver de bedste opskrifter. Altså, jeg har lavet sådan en flødeboldkage. Den var crazy. Den var så god. Og så har vi faktisk også et spisebord herude, fordi at, det var der plads til. Så det er faktisk sådan, at vi sidder altid herude og spiser aftensmad. Når vi er over fire mennesker, så sidder vi inde i spisestuen, men ellers så sidder vi altid herude. Så det er også bare mega hyggeligt. Det er også her, jeg altid sidder og spiser morgenmad. Det her bord, det er fra Ilva, og det er stolene også til. Så det er en mega lækker, sådan robust træplade det her, og det er bare super flot. Og igen, så har vi også nogle plakater op fra Desenio. Noget ramen og gyoza, because det kan jeg godt lide. Og så har vi igen et spejl her på den her væg. Det synes jeg bare gav også noget flot, og det er rundt, og så kan man faktisk også lige tænde det. Det er ikke sat til lige nu, men ellers kommer der sådan noget lys rundt bag spejlet, så det er meget sejt. Og sidste rum i den her lejlighed nu, det er vores lille vaskerum slash opbevaringsrum, og det er så fedt at have sådan et rum. Igen, der er ikke så meget plads, men vi har i hvert fald vaskemaskine og tørretumbler, og så har vi bare alt muligt forskelligt. Det er lidt svært at gøre det her sådan mega oprydet, synes jeg, men vi har også min elskede... Vi har altså min elskede støvsuger. Seriøst, Dyson's støvsuger. Jeg kunne ikke leve uden den her. Nå ja, og så købte jeg sådan en her, fordi så er man ikke i tvivl om, hvad der kan tørretumles, og hvad der ikke kan, og hvad de forskellige tegn betyder. Vi har et lille system her, så vi sætter det i hvid, sort og så farvet. Det gør det bare mega meget nemmere at vaske. Så har vi lagt et lille gulvtæppe her, for det synes jeg bare gav lidt hygge-vibe, og det er faktisk også bare for ellers. Og det er også lækkert med et vindue her, så kan man lige lufte lidt ud. Så det var min lejlighed. Jeg har nok ikke lige sagt, hvor alle ting er fra, men hvis I har nogle spørgsmål, så kan I altid gå ned i kommentarfeltet og skrive. Så ja, jeg håber måske, I fik lidt inspiration, måske lidt bolig-inspiration. Jeg er i hvert fald mega glad for den her lejlighed, og ja, det var det. Det var alt for min house-tour, min lejligheds-rundtur. Jeg håber, I kunne lide videoen, og I måske kunne lide min indretning. Jeg elsker selv interiør og boligindretning og alt muligt. Og jeg tænkte også lige, at jeg ville fortælle jer, hvad malerfarverne hedder inde i mine forskellige rum, for det får jeg sindssygt mange spørgsmål på. Så farven inde i mit sådan, kontor slash garderobe, den hedder Stockholm, og den er fra Flügger. Og den farve, vi har herinde på væggene, den er også fra Flügger, og den hedder Florence. Og så inde i mit soveværelse har vi den flotteste beige farve på væggene. Ikke den her beige, mere sådan sandfarvet, koldtonet beige. Den er virkelig flot. Meget mild i det også. Og den er i farven Sand Beige 02, også fra Flügger. Så det vil jeg lige sige, det glemte jeg nemlig at sige i selve videoen. Men ja, tusind tak fordi, at I har set med. Jeg håber som sagt, I kunne lide den. Og hvis du har set hele vejen hertil, så gå ned i kommentarfeltet og skriv, om du enten er fra Jylland, Fyn eller Sjælland. Eller øerne. Bare I ved sådan, ved I hvad jeg mener? Jeg er fra Sjælland for eksempel, fordi jeg bor i København. Det kunne bare være lidt sjovt at se, og så vil jeg selvfølgelig like din kommentar. Husk at abonnere, hvis du ikke gør det i forvejen, og ellers så like den her video, hvis du synes godt om den. Så ja, jeg håber selvfølgelig, at vi ses igen på næste mandag og i alle mine fremtidige videoer. Hey, hey! Let's get it,